den officielle velkommen til. Jeg hedder Martin Skødt og kommer fra et firma, der hedder Novicel. I får salgspitchen nu her. Den varer cirka 45 sekunder, og så skal vi hen til det handler om, nemlig Google AdWords. Vi er et web- og online marketingbureau, som er cirka 60 ansatte. Vi laver hjemmesider, webshops, iPhone-apps, alt der på den ene eller anden måde kan afvikles i en browser. Det er alt det, der er nede ved de super nørdede mennesker, som er knap så spændende. Det, der er allermest spændende, det er det, jeg tager mig af, og mine kolleger tager sig af, som online marketing. Det er AdWords, søgemaskineoptimering, brugertest, usability-analyser. Kort og godt, alt det, der får flere kunder i biksen, eller mere ud af de kunder, I allerede har i biksen. Det var salgspitchen. Det, vi skal tale om i dag, sådan meget kort fortalt, det er lidt omkring, først lidt generelt omkring, hvad er AdWords egentlig for en størrelse. Og så skal vi have styr på nogle begreber, for at I kan komme hjem og køre noget AdWords og få noget succes med at tiltrække nye kunder, sælge noget eller få leads via AdWords. Lidt omkring struktur, hvordan kan I strukturere sådan en? Lidt omkring de forskellige muligheder, der er for keywords. Lidt tips omkring annoncer. Hvordan kan I sætte dem op, sådan så de måske performer en lille smule bedre end de konkurrenter, I har. Så lidt omkring noget konvertering, nogle tools, noget API, noget editor, noget landing page og nogle tips. AdWords, det er jo den mulighed, vi har for at påvirke søgeresultatet på Google. Det er de tre, der er her, og så dem, vi ser herovre i siden. Det er de her klassiske AdWords, dem som får, når vi søger. Så er der også et par andre steder, vi kan støde på de her AdWords-annoncer, og det vender jeg tilbage til. Grunden til, at AdWords for de fleste virksomheder er utrolig lukrativt, det er, fordi vi kan fange folk i det øjeblik, hvor de er klar til at gøre det, vi gerne vil have dem til. Hvis folk, nu har jeg bare taget en søgning på Umbraco, som er et CMS, vi udvikler i. Hvis folk de søger på det her, så er de ikke helt klar til at forlade et website i Umbraco, men de er måske ude og søge informationer. Så der kan vi påvirke dem der med et budskab. Hvis de er lidt længere ude og sige, ny hjemmeside i Umbraco CMS, så er de meget klar til at finde en leverandør. På samme, I kender det også for jer selv, i den søgeadfærd, I har. Hvis I skal have et nyt fjernsyn, så går I ud og googler fladskærms-tv, måske endda antallet af tommer, hvis man er mand, og siger, at det skal være 46 tommer. Og så finder man noget inspiration der. Når I er klar til at købe, så har I jo tjekket det på Price Runner og på KLQ og alle mulige andre steder, så I har produktnummeret. Og så googler I produktnummeret, for I skal jo selvfølgelig finde den billigste pris som et alternativ. Så der er forskellige steder i købsoplevelsen, vi kan påvirke folk. Og det skal vores AdWords-annoncer også afspejle, og den måde, vi laver det. Google lever af relevans. Og derfor, det der med at bare stoppe annoncer ind på må og få, uden at have gennemtænkt dem, det er sjældent en god idé. Google har det, de kalder en quality score, og den skal I lære at elske. Hvis I ikke skal tage andet med herfra i dag, så er det næste gang, I hopper ind i jeres AdWords, og starter op med AdWords, så der var et eller andet med den der kvalitetsscore eller quality score, jeg skal huske på. Dels så er det den, der afgør, hvor meget I skal betale, men også, hvor nemt det er for jer at starte andre ting op. Jeg dvæler en lille smule ved den her quality score, fordi den er ret vigtig, og I kan dykke dybere ned i den, når I nu kommer hjem. Men for de her, der kører AdWords, gå ind og tjek quality scoren. I gør det simpelthen, jeg viser det lige om lidt, men der er sådan en lille taleboble, I kan føre musen henover, hvor I kan se, hvad jeres quality score eller kvalitetsresultat er. Og den skulle gerne være så høj som muligt. De ting, der indgår i quality scoren og de parametre, som I kan påvirke og skal påvirke inde i AdWords, det er blandt andet det her, altså den historiske click-through rate på jeres annoncer og på de keywords. Altså hvor mange har historisk set klikket hver eneste gang jeres annonce er blevet vist. Det er det, der står som CTR inde i AdWords. Så det var første begrebsforvirring. Jeg kan godt bruge nogle af de her 3 bogstavsforkortelser en gang, men lidt hurtigt. Så hvis der er nogen, der lige misser en, så bare lige spørg, hvad er det lige det betyder. Så skal jeg nok prøve at køre det igennem. Historik. Google ser selvfølgelig også på historik. Hvordan har din AdWords kørt tidligere? For
for længere tid siden, fordi at, så er det ud fra devisen om, at så er det nok nogenlunde samme kvalitet, du disker op med fremadrettet. Så hvis I har haft en historisk dårlig kvalitet, så skal I arbejde lidt for at få den op igen. Et stort brand, vi arbejder sammen med, havde på deres eget keyword, altså deres eget brand name, en kvalitetsscore på 3. Og det er ud fra 1 til 10 med lidt spring i. Fordi de simpelthen havde sat det forkert op og brugt de her AdWords-annoncer forkert. Så bekymrer jeg rigtig meget om den her click-through rate, for det er en af de største parametre på, om vi får en kvalitetsresultat. Så det der med at sikre at få en lav click-through rate, det er bare no-go. I skal hele tiden stræbe efter at få en højere click-through rate, og selvfølgelig konverteringer, men fordi det er en af de væsentligste parametre, som jeres betaling ender med at afhænge af. Der er en masse andre ting, som der indgår i det her. Jeg vil ikke dvæle ved nogle ting. I kan kigge dem herinde, når I får et materiale tilsendt. Sådan helt kort fortalt, så virker systemet bag ved AdWords ved, at alle annoncer og søger, de får det, der hedder en ad-rank. Og det er Googles måde at regne ud på, hvilket søgeord og annonce, hver eneste gang, der er nogen, der søger, så foregår der en form for auktion, der siger, hvad skal det koste, og hvem skal være nummer 1, og hvem skal være nummer 2, og hvem skal være nummer 3 på AdWords. Via en auktion, som I når ikke at se den sker sådan der. Den udregnes konstant, og de næste par slides, der viser jeg, hvordan den bliver regnet ud. Det I kan se her, kvalitetsresultatet, hvor der står 10 ud af 10, det er den her quality score. Hvis din quality score er omkring 5 eller derunder, så skal I begynde at være en lille smule bekymret, fordi så betaler I højst sandsynligt mere for jeres AdWords-annoncer, end I burde gøre. Måden det fungerer på, det er, når kunden søger nye sko, så sker der en auktion. Og det, der egentlig sker inde i maven på Google, det er, at alle de personer her, der gerne vil annoncere på det her, de siger, hvad vil jeg maksimalt give for et klik? Alle AdWords, næsten, er betaling per klik. Der er også et par andre muligheder, men 95% af alle kampagner kører med betaling per klik. Så vi betaler for det, vi får fra Google. Så siger vi, jamen hende der her, hun vil betale 3 kroner per klik. Hun har en quality score på 3, så bliver hendes ad rank 9. 3 gange 3. På samme måde her, så siger hende der her, jeg vil maks betale 2 kroner per klik. Men fordi quality scoren er 6, får vi en ad rank på 12. Og så ser Google, hvem har den højeste ad rank. Det har hun. Ergo får hun position nummer 1. Den, der er helt oppe i toppen. Giver det mening? Næsten. Der var et par enkelte, der så lidt blanke ud i øjnene, men det er egentlig heller ikke så vigtigt. Det eneste, I skal tage med herfra, det er, at pris og placering hænger ikke sammen. Stræb efter høj kvalitet, så kommer I rigtig langt. Prisen, I så skal betale til Google, den udregnes sådan her. Jeres quality score og nummer 2 på listens ad rank delt med hinanden, og så får I prisen, I skal betale. Så i det tilfælde her, så kan vi se, at den person, der ender med at være nummer 1, betaler 1,60 kroner per klik. Nummer 2 betaler faktisk 2,5 kroner per klik. Og nummer 3, for der ikke er flere, der er budt på det her, betaler så den mindst mulige pris. Så quality score er vigtig. Hvordan kan vi så påvirke den her quality score? Det er så det næste. Det gør vi ved at skrive nogle annoncer, som er ekstremt relevante til de ting, folk har søgt på. Vi sørger for at have den rigtige brug af keyword-typer, som jeg også vender tilbage til, på hvad er det egentlig for nogle keywords, man kan bruge
Hvordan kan man sætte dem op? Struktur er inde i AdWords-kampagner ekstremt vigtigt med at få grupperet tingene korrekt i mindre grupper. Jeg plejer at sige, at I bør ikke have mere end en, selvfølgelig branchemæssigt kan der være forskel på det, men 2 til 5 søgeord per annoncegruppe. Ikke mere, for så kan I ikke skrive en annonce, som er relevant nok til de ting, folk de søger på. Vi skulle jo gerne have, at når folk de har søgt efter mødelokaler her, eller kontorfællesskab eller lignende, så er der en sammenhæng mellem det, de har søgt, og det, de ser i annoncen. Det ved jeg også fra jer selv. Hvis der ikke er relevans der, så klikker jeg ikke på annoncerne. Den sidste del i den her vinkel, det er selvfølgelig det sted, hvor vi sender folk hen. Fordi når vi klikker på AdWord'en, så ryger vi ind på en hjemmeside. Og der skal igen være sammenhæng fra det folk, de har søgt på, til det, der står i annoncen, og til det, der står inde på landingpagen, inde på hjemmesiden. Det dummeste, I kan gøre, det er at tage jeres AdWords, og så bare høvle folk ind på forsiden, og så sige, held og lykke med det, jeg håber, du finder det, du søger. For det er i bund og grund det, der sker, hvis I bare høvler dem ind på forsiden. Så få lavet en god side, som fortæller, hvor der er sammenhæng imellem det budskab, I er kommet med i annoncerne, og det folk kan finde på at søge på. Så I klart og tydeligt allerede derfor sagt, yes, det er lige præcis, jeg har mødelokaler til op til 500 mennesker. Vi har forplejning med, og det er tæt på S-togsstationen. Og hvad det nu er, der kan være vigtigt. Så I får fortalt i første hug for at bekræfte dem i, ja, du har landet det rigtige sted. Det er lige præcis her, vi taler om mødelokaler. Der er de faciliteter, og det er jo sådan her, du skal bestille. Det, der blev spurgt om, det var, hvordan finder vi egentlig ud af, hvordan tingene de hænger sammen? Er det Google, der gør det, eller hvem er det? Du kan sige, der er 2, du skal please i det. Først og fremmest skal du please dem, der klikker. Vi har sådan der til at fastholde folks opmærksomhed, ellers så fiser de tilbage og søger videre på Google. Så der skal vi bekræfte folk i at sige, det her det er troværdigt, det her det er seriøst, og det er det rigtige sted, du landede. Vi har det, du skal bruge. Når vi har fået folk til det, så kan vi få dem til at læse resten. Og i sidste ende, klik på den knap, hvor der står bestil mødelokale, eller køb et par sko, eller hvad det er for en ting, vi gerne vil have folk til. Men derudover så kigger Google også på sammenhæng mellem annoncen og det, der står på landingpagen. De gør det maskinelt, og en gang imellem kigger de manuelt, hvis der er nogle ting, der bonger ud. Hvis vi kommer med nogle statements som Danmarks bedste, spar minimum 50% eller lignende, så er det sådan nogle af de parametre, der godt kan finde på at bonge ud, så de ryger til manuel processering, altså annoncerne. Og så skal Google kunne se, for det er det, de tjekker efter, inde på landingssiden, har de dokumentation for at kalde sig Danmarks bedste? Linker de, eller fortæller de, hvem er det, der har fortalt, at de er Danmarks bedste? Eller sparer man 50%, eller hvad det nu er? Så de her statements skal kunne underbygges på landingssiden. Ja, det kan du faktisk godt. Fordi måden, du påvirker prisen på, det er hele tiden ved at sikre, at din kvalitetsscore er rigtig godt. Du kan sige, hvis kollegaen hernede nu også har quality score 10, jamen, så bliver det sådan en, hvem vil byde mest? Nej. Altså det man kan, og derfor at AdWords skal være utroligt tidskrævende, det er meget sådan noget mikromanagement, hvor man går ind og siger, jamen, hvis jeg lige justerer det her en lille bitte smule ned, kan jeg så fastholde mit niveau. Så det er meget pilleriarbejde, specielt hvis I budgetmæssigt går ud og bruger mange penge på AdWords, så bør I investere den tid, det tager for at optimere jeres AdWords-annoncer. Det afhænger 100% af branche, volumen og alt muligt andet. Altså fordi at hvis du kører et lille budget, så kan du selvfølgelig også få meget ud af at sidde og mikrooptimere, men hvis du bruger en 50'er om måneden, så måske underkanten. Men bruger du 500 kroner om måneden, så er det måske spild, at du sidder 7 timer om måneden og sidder og optimerer på det her kontra det du ellers skulle lave i de 7 timer. Men
hvis I har et rimeligt budget, kan det give god mening at bruge en masse krudt på det. Vi har kunder, som har hjemtaget deres eget AdWords, som har en fuldtidsperson til at sidde udelukkende optimere AdWords. Vi har også kunder, der har hjemtaget det selv og siger, det kigger vi på et par gange om måneden. Så det er meget forskelligt. Afhænger af budget. Men igen, budgetsnakken, der er det jo et af de få steder, hvor den eneste besked, jeg vil få fra Google her, det er, at jeg har fået en ny søgeord til dig, og du ikke søger at sende nogle flere penge. Det er det, Google sender til jer. Og hvis vi er rigtig skarpe på optimering af jeres AdWords, så kan I gå fra at kalde det her et marketingbudget, til at kalde det salgsbudget. Fordi hvis I måler korrekt på jeres AdWords, så ved I 100%, hvis I har en webshop, så er det jo super, super nemt. I ved, at de sko her, det kan I track ind i Analytics, at omsætningen på det her, den er 500 kroner eller 1000 kroner, eller hvad det måtte være, den her gennemsnitlige ordre. Og I ved, hvad jeres avance er, så kan I regne baglæns og sige, hvor meget må jeg så maksimalt betale for et klik, når I kan se, hvor mange der ender med at købe sko hos jer. Det er straks sværere, hvis man er i en B2B-virksomhed, som lever af leads eller andet. Og der kan jeg fortælle omkring, hvad vi har gjort. Det er min afdeling, der står for vores AdWords. Og vores sælgere, de ved så snart telefonen ringer ud hos os, fordi det er så den næste udfordring at sige, langt hovedparten af vores kunder, de ringer til os. Hvor kommer den her kunde fra? Hvor har de fundet os? Så der er sælgeren, de spørger. Og så regner jeg bagud og siger, hvor mange den her kunde, Symbion, har ringet til os. Hvor har de fundet os? Jamen, de har googlet os. Og så nogle gange, så kan vi endda frit kunde for at sige, hvad klikkede du op i annoncerne, eller var det et organiske resultat, eller hvad det var det. Og så kan vi regne bagud og sige, jamen, en kunde hos os er i gennemsnit det her værd. Og så kan vi regne bagud. Hvis I kigger hernede, så kan I se, der står 86 19 055. Det er vores hovednummer. Alt er vel. Men i vores branche, der ringer folk altså til os. Så vi skal lige på Google i stedet for. Så søger vi efter Novicel. Nu er vi ude og lave en Google-søgning. Og så kan I se, så vores telefonnummer, det er et andet telefonnummer nu. Så hvis du googler os, eller klikker på en AdWord eller lignende, så kører vi med dynamiske telefonnummer. For så kan vi tracke ind på at sige, jamen, er det vores Umbraco AdWords, der reelt set giver den her henvendelse. Og sælgeren kan se, at nu kommer der et fra det her nummer, og så kan de notere nummeret. For at sige, jamen det var den her kunde, og så kan vi i sidste ende sige, jamen de har bestilt en integrationsløsning til x 1000 kroner. Så kan jeg sætte et hak i bæltet og sige, så hænger økonomien sammen. Lige her kan jeg ikke, hvis de ringer herudefra, så kan jeg ikke gøre det. Fordi de skal ind på websitet. Jeg kan ikke påvirke det her, eller jo, det kunne jeg godt, men jeg kan ikke gøre det dynamisk. Her vil jeg altid have mit hovednummer på, og fred være med, at de ringer herudefra. Langt de fleste af dem, vi vil track ind på, det er jo fint nok at finde ud af, at folk de har googlet Novicel. Men hvis de googler super duper lækker Umbraco-løsning og klikker på vores AdWords, så er det der, jeg gerne vil track dem ind. Dem, der har søgt på brandet, det er firma, der kører det her system, som vi bruger. Har vi bedt om at ændre, sådan, så vi kan fjerne, brandsøgninger for eksempel. Fordi hvis folk de kender vores brand i forvejen, så vil jeg ikke vise dem et andet telefonnummer end vores hovednummer. Der ligger et lille JavaScript, som finder ud af, hvad det er, og så stempler den ind i Analytics. Nej. Altså du kan sige, og det er jo super nemt at sige, men altså så længe det giver god forretning, så skal du bare skrue op. Jeg plejer at sige, betragt AdWords som jeres eksterne sælger. Så bare sørg for at få sat målene rigtigt op, så I kan se, hvor meget forretning genererer den her kilde egentlig. Og så skal I blive ved med at skrue op, indtil det ikke giver forretning. Fordi næsten alt online marketing kan du jo track så kraftigt, så du kan sige, hvis jeg putter en krone ind her, hvor mange kroner kommer der så ud i den anden ende. Og så længe det er en god forretning,
og der er mere forretning at hente, så skal I bare skrue op. Men der er ikke sådan en tommelfingerregel, der siger, at en virksomhed med 4 ansatte bør bruge x antal kroner eller lignende, fordi det er vidt forskelligt. Der er enkeltmandsvirksomheder, som bruger enorme summer, fordi de gør god forretning i rene online forretninger. Og så er der rigtig store virksomheder, som bruger minimale kroner, fordi de siger, vores kunder er der, men det er ikke et hovedfokus for os. Principielt ikke. Fordi så længe det er en god forretning. Hvis nu vi har en kunde, som er et inkassofirma, og en ny inkassokunde, altså ikke dem i den forkerte ende, men virksomheden, som har brug for et firma til at lave deres inkassoforretning. For dem er sådan en ny kunde enormt mange kroner værd. For os selv, en ny Umbraco-kunde, er enormt mange kroner værd. Så vi vil faktisk godt betale relativt meget for et klik. For vi har regnet ud og sige, hvor mange af dem, der klikker på os, ender med at kontakte os, som ender med at få et tilbud, som ender med at få et Umbraco-website. Der er jo forskel på, om man sælger papirsklips, eller man sælger biler. Biler det er næsten samme avance. Men måske konsulentydelser, hvor avancen typisk måske er lidt højere. Så der er jo forskel på, hvor meget du vil betale for en søgning på papirklips og på konsulentydelser for eksempel. Så prisen per klik er ikke så interessant. Det er prisen per konvertering. Per kunde, der gør det, I gerne vil have dem til. Kontakter jer, ringer til jer, køber et par sko, hvad det måtte være. Hvad er prisen for at få dem til at gøre det? For at vi kan sikre så lav pris som muligt, men også for at sikre, at den tid, I skal bruge på at optimere jeres AdWords, bliver så lille som muligt i forhold til den tid, I skal bruge, så er struktur vigtigt. Og struktur, der har jeg taget udgangspunkt i en af vores kunder, som sælger sko på nettet. Det kan de fleste forholde sig til. Og det er det inden for AdWords-interfacet, hvor vi siger, jamen, vi har et brand, som hedder Angelus, vi har også et, der hedder Bilibili, og vi har også et, der hedder Echo. Så der har vi splittet det ned på brandniveau. Så siger vi, jamen, udover det, så har vi på Angelus eksempelvis, så har vi nogle damerelaterede søgninger på Exakt. Det er præcis folk, de søger efter Angelus dame, skal vi se, sko, ja, for støvler ligger op over, eller det kunne også være støvler. Hvis de søger præcis på det, så har vi annoncer ind mod det. Vi har også på Echo, siger, der er nogle eksakte ord, der er nogle modelord, og så er der nogle søgesætninger. For at gruppere tingene og sikre maksimal kontrol. Jeg viser lige niveauet længere inde her om et øjeblik. Det giver den her, det er, at den sikrer, I har kontrol over jeres budget, fordi det bliver på hver område. I vil også kunne se, hvad er det for nogle annoncer, der performer godt og performer mindre godt. Fordi så som eksempel her siger, jamen vores Rikers kampagne, den har en super høj click-through rate og en fornuftig gennemsnitlig position og konverterer rimeligt. Så det er umiddelbart noget, der ser fornuftigt ud. Hvorimod vores Bilibili-kampagne, den har faktisk også en OK click-through rate, men konverteringen er markant lavere, end den er på de andre. Så det er der, hvor man skal sige, jamen, hvis vi ikke er billige nok på skodelen her, er der så nogle andre ting, vi kan slå på? Er der nogle andre ting, vi kan fremhæve for måske at få folk til at konvertere? Fordi annoncerne performer udmærket, men inde på siden, der sælger vi simpelthen ikke nok. Click-through-raten bør altid være højere, end den går. Men nogle brancher, der ligger du og er super tilfreds med måske 2,5-3%. Hvor andre, der vælger op og have markant højere. Det afhænger også af de søgeord, altså den søgeordstype, du vælger, som jeg kommer ind på lige om lidt.
på hvor højt den skal være. På konverteringsfrekvensen, der er det meget, meget branchespecifikt. Altså man kan sige sådan, for retail eksempelvis, jamen der kan vi sige, et sted mellem 2 og 3% er ofte ganske udmærket på sådan noget som en skohandel. For der er rigtig mange browsere, som søger inspiration, og så måske gå ned i den fysiske butik, hvor de plejer at handle og sige, jeg vil gerne have den her model, fordi den kan jeg godt lide. Andre så finder de ud af, hvor den billigste er, og så får den tilsendt. Hvis vi hopper lidt længere ned i strukturen, så hvis vi tager Angelus-kampagnen, så kan I se, nu i det tilfælde her, så har vi jo en masse forskellige søgeord ind. Og det er baseret på den her proces, som AdWords-kampagnen har været igennem. Med simpelthen at få fundet ud af, hvad er det for nogle søgeord, folk de rent faktisk konverterer med. Og når en kampagne har kørt længe nok, så kan vi se, at der har ikke været nogen konverteringer på det her. Så kan vi lige så godt bare smide ordet ud og sige, så gider vi ikke at være synlige på det. Fordi det påvirker vores overordnede kvalitetsresultat igen. Hvis I fører musen hen over de her talebobler, eller tankebobler, hvor der står kvalificeret, så er det her, I vil få sådan en pop-up op, der viser, hvad er jeres kvalitetsresultat eller quality score. Så I kan se det inde på de enkelte ting. Yes, og de andre ting kommer vi tilbage til. Godt. Keywords, det er her, hvor I for alvor kan gøre en stor forskel på hvad det er, I skal blive synlige på, men også prisen er forskellig på dem. Der findes, sådan groft sagt, 3 brede søgninger, eller broad match, søgesætninger, phrase match og exact match, som er altså præcise søgninger. Forskellen på dem, det er egentlig at sige, broad match, hvis vi sætter broad match op og siger, jeg vil gerne annoncere mod luksusbil, så vil Google bruge alle de steder, hvor der indgår ordet luksus, eller det kan også være, at den vurderer, at en sedan er en luksusbil, eller så den putter selv nogle ting på, så du har ikke sådan 100% styring på, hvordan tingene de er. Det vil også blive vist på søgninger på brugt luksusbil, der er totalt skadet, eksempelvis. Og det er jo ikke super fedt, hvis man kun sælger nye biler, der virker. Så den her, man kan sige, er det så kun dårligt at bruge broad match? Nej, overhovedet ikke. Det er ekstremt effektivt til at finde ud af, hvad det rent faktisk folk de søger på. Også hvis I har, hvis I er lidt i tvivl om, hvad er det faktisk for nogle ting, folk de kalder mit produkt, så er det her, I nemt ved at sætte en kampagne op, måske med et begrænset budget, kan finde ud af, hvad er det for nogle forskellige søgeord, folk de bruger, som inspiration til jeres arbejde med at finde ud af søgefraser. Fordi at der kan være stor forskel på det, I kalder jeres produkter og jeres tjenester, jeres ydelser, og så det folk, de rent faktisk søger efter. Har I tænkt over det tidligere? Er der nogen af jer her, der er fra VVS-branchen? Nej. Jeg går ud på badeværelset og tænder for vandet. Så hvis du er VVS-mand, så er det et armatur, og hvis du er alle os andre, så er det en vandhane. Og der er masser af andre brancher, også i vores branche, hvor der bare er nogle indforståede ting at sige, det er bare det, vi kalder det, fordi sådan er det. Men kunderne leder efter søger efter noget andet. Og en stor del af de søgninger, der bliver lavet på Google hver dag, har aldrig været lavet før. For vi er gået meget væk fra at søge efter bil. Der er ikke nogen, der går på Google og søger efter en bil i dag. Så søger vi jo efter en familiebil med plads til 5 og NCAP, stjerner og alt muligt andet. Så vores søgesætninger bliver længere og længere og længere. Og det er det, broad match også kan hjælpe med. Så det er måden at sådan ramme lidt bredere. Når vi så har fundet ud af, at dem vi gerne vil have fat i, jamen de søger efter en given sætning, dog med nogle modifikationer på, så kan vi sætte de her phrase match op eller søgesætninger. Hvis vi igen bruger ordet luksusbil, så vil den blive vist ved luksusbil grøn, men ikke ved luksusfamiliebil.
Så sætter den, hvis du sætter ting i enderne, så kan det godt være med, men ikke ind imellem. Og den her, ofte så processen, når jeg arbejder med søger, det er, at I vil måske starte op med at kigge på den her, og så vil I se, der er noget godt her, så vil I flytte det over i en kampagne, hvor der måske er søgesætninger i, eller phrase matches. For at sige, de her de performer godt, så tager jeg dem med over. Hvis vi ved 100%, hvad det er, vores kunder søger efter, hvis vi kun sælger luksusbiler, og that's it, ikke mere, så kan vi sætte de her klammer omkring vores søger, så bliver det kun på søgninger på luksusbil, og ikke andet. Hvis der er nogen, der søger efter en luksusbil i grøn, så viser vi det ikke. Kun på luksusbil. Hvis vi tager fjernsynsanalogien igen, så er det her, vi vil smide produktnummeret ind. Hvis man søger efter fladskærms-tv, så er det heroppe, hvor vi vil skrive Samsung 46 tommer, eksempelvis. For så kan der være nogle flere ting med omkring. Men når vi ved, at de skal have sådan en 758-444D, så er det her, vi gør det. Jo, det vil den faktisk i det tilfælde her. Men jeg vil typisk smide begge dele ind, for at være sikker. Men Google kan godt, den kan godt trække tingene frem og tilbage. Ja, altså det er måden at fortælle Google, hvad det er. Du kan også vælge det i en drop-down ind i AdWords-editoren, eller ind i interfacet til AdWords, hvor du simpelthen kan vælge, om det skal være direkte, eller hvad det hedder, søgesætning, eller hvad det skal være. Så vælger du. Men du kan også gøre det, bare ved at sætte de her klammer omkring. Altså hvis du har nogle stavefejl, smid dem med ind, men vær ekstremt påpasselig. Fordi at når vi kigger på annoncer, så kan vi jo sætte det, folk har søgt ind efter. Og hvis I smider stavefejl ind i jeres annonce, så er det godt se en lille smule uprofessionelt ud. Så I skal bare være ops på, hvad det er, I gør. Men Google, det der jo sker, hvis du laver en stavefejl i dag, så viser den resultaterne for det stavet rigtigt. Hvor der så står viser resultater for skift til, hvis man så vil have den stavefejl, man laver i stedet for. Så Google har fanget mange af de ting. Så det er ikke så nødvendigt med stavefejl, som det var tidligere. Jo, det skal på samme måde som de andre ting, hvor vi havde Bilibili og Angelus osv., så skulle der splittet helt for sig. Ikke have en dansk kampagne og en tysk kampagne og en hollandsk kampagne og alt muligt andet ind i hinanden. Fordi at på samme måde som vi i Danmark forventer, at vores AdWords er på dansk, så forventer tyskere, hollænder, englænder og franskmænd også, at vi skriver i deres sprog. Ellers så konverterer de sjældent ret godt. Så split dem ud for sig og tage det derfra. Søgeren har intet med det her at gøre. Det er udelukkende den måde, vi sætter vores AdWords op. Og siger, i det her tilfælde, så søgeren er egentlig ham, der skriver luksusbil grøn. Altså uden. Når vi taler omkring annonceteksterne inde i AdWords, så har vi jo en overskrift at lege med, 2 tekster og et vist. Altså den viste URL. Den her behøver ikke at være den samme som den faktiske URL, eller adresse, man smider folk ind på. Der kan være fordele ved at sætte nogle andre parametre på os. I bør på alle jeres kampagner, hvor I har de der 2 til 5 søgeord, have minimum 2 annoncer. I skal altid teste, hvad er det for en, der leverer flest kliks, har den højeste click-through rate, og hvad er det for en, der konverterer bedst. Minimum 2, gerne flere. Og så skal I sætte dem til at rotere. Google har desværre indskrænket en lille bitte smule, hvor meget vi kan sætte dem til. Men lad være med at lade det være op til Google, hvad for en den skal vise. Der kan I inde i jeres indstillinger, når I laver annoncen, så siger den, om den skal optimere mod kliks, eller hvad den skal, og der kan I sætte den til at rotere. Så den viser annoncerne rimelig jævnt. Grunden til, at I skal gøre det, det er, fordi at Google er ret hurtig til at drage konklusioner,
Hvis den kan se, den her får lille bitte smule mere kliks, end den anden gør, så er den her, jeg bruger. Fordi sandsynligheden for, at jeg får penge, den er større der, vurderer Google. Der skal altså lidt mere statistik til, før at jeg vil acceptere det. Så lad den køre i rotation, og så drag en konklusion, så snart I kan se noget, der stikker fuldstændig ud. Men hvis vi tager overskriften, så er det en super god idé at sikre, at vi har nogle af de søgeord, folk de kan finde på at bruge med her. For når vi skimter ned over søgeresultaterne, så de søgeord, vi har brugt, de bliver markeret med fed i annoncen. Så hvis jeg nu søger efter webshop, så vil det her blive markeret, og det her bliver markeret. Og øjnene, de dvæler nu en gang ved det, der bliver markeret med fed, så sandsynligheden for, at vi klikker på den del, den er større. Et andet lille trick, det er, at det kunne nok være en god idé at have kaldt en skråstreg webshop her også. For netop, så har du 3 punkter, der bliver markeret med fed, plus at du siger, den her adresse, den her annonce sender mig ind på, den ser mere relevant ud, end den, der bare smider til forsiden. Det er for at vise jer, hvor effekten er egentlig at køre 2 annoncer op mod hinanden på samme tid. De viser ind til det samme, men i det tilfælde her, du se, den ene af dem, markant højere click-through rate, og markant bedre konverteringsfrekvens. Det er fordi, at den her, det var den gamle, der performede bedst. Og for du kan se, at mængden af visninger, den har også kørt længere tid. Og visningsprocenter. Ja, hvis de har kørt lige lang tid. Fordi så kunne du principielt godt argumentere for det. Men det her, det er nogle forskellige iterationer, hvor vi har testet forskellige budskaber af. Lad være med at slette ting inden for AdWords i øvrigt. Den glemte jeg at sige til start på. Pause, det er vejen frem. Ellers mister I historikken. Efter et stykke tid, så kan I fint slette den. Men sørg for altid kun at pause ting derinde, i stedet for at slette det med det samme. Så pause annoncer, pause søgeord osv., og så slet dem på længere sigt. Men i det tilfælde her, så mængden af kliks, altså du kan sige, statistikprofessoren ville vende sig i graven, hvis jeg sagde, at det skal vi bare ophøje, fordi der er ikke noget signifikans i den. Men jeg vil sige, at mængden er så stor, og forskellen på både click-through rate og konvertering er så markant, så jeg vil godt konkludere, at den der performer bedre end den der. Så der vil jeg pause den her, finde på et spin med noget af det her, og noget af det andet, jeg måske tror på, sætte den ind og teste op mod og sige, kan det gøre det bedre? Og så vil jeg også opleve en gang imellem at sige, at det I finder på, det performer sgu ikke så godt, som det I havde i forvejen. Og det er også ok. Så bare pause det. Find på noget nyt. Altså det er ok at lave fejl. Man skal bare gøre det hurtigt. Alle de parametre, jeg synes, der er interessante. Altså hvor mange procent den er blevet vist, er jo ikke interessant. Fordi det kan være andre parametre i forhold til det. Så det er egentlig underordnet. Antallet af klik er principielt heller ikke interessant. Det, der er interessant, det er click-through-raten. Hvor mange af dem, der har set den her annonce, har klikket på den. Det har små 8%. Den her, det har 2,6%. Så dem, der ser annoncen, fordi bagved de her, der ligger de samme søgeord, finder den her markant mere interessant end den der. På samme måde, dem der, at det er 25 kontra 95, betyder ikke en dyt, for det er bare et tal. Men det her, hvor mange procent af dem, der har set det, ender rent faktisk... Hvis den ene køber annonceskaffer, der sælger 25 par sko, og den anden 95 par sko, så vil jeg da sige, at 95'eren, det er den, der vinder. Du har også betalt x antal kroner for alle de der kliks. Forskellen i det her, er dem, der ser... hvis du har en butik, du får 281 ind, af dem, der er små 9%, der ender med at købe noget. Den her, der kommer 1522 ind.
der er 6,2%, der ender med at købe noget. Vil vi så ikke hellere tage de der 100 eller 1522 og give dem et lidt andet budskab, sådan så de ender med, så der er lidt flere, der ender med at købe noget. Og det er i bund og grund det, som det viser. Et lille trick til, hvordan I kan styre nogle ting. Hvis I sætter et lille punktum, eller et spørgsmålstegn eller andet, i slutningen af første linje, så vil jeres topannoncer komme til at se nogenlunde sådan her ud. Det vil sige, at I vil få meget mere klikbart space, der er blåt og fylder noget. Hvis I ikke har nogen, så vil jeres topannoncer se sådan her ud. Så det er de to her op mod hinanden. Og den eneste forskel på de her to annoncer, det er det punktum, der er deroppe. Ikke udover, at jeg vil postulere, at den nok får flere kliks, og så ender du med at betale mindre, fordi dit kvalitetsresultat højst sandsynligt bliver højere. Så ingen forskel, men det er et lille bitte trick, som der er mange, der ikke bruger, som I med fordel kan tage med hjem.